Goddag, Mandebil her. Så har vi en ny omgang corona, coronafilosofi. Og som man kan se, jeg er i karantæne frisyrmode her, og det betyder ikke så meget, om håret og skægget lige er det længere, end det plejer at være. Sådan noget tager vi ikke så tungt. Vi holder en pause her, mens at coronaen raser derude. Og Mette Frederiksen prøver at holde styr på alle tropperne og dirigere dem rundt og få dem til at gøre, som hun gerne vil have. Fordi hun har åbenbart en helt vild indsigt i, hvad der foregår i verden. Så hun kan selvfølgelig sagtens finde ud af at forklare 5 millioner mennesker, hvordan de skal opføre sig. Det er klart. Altså, det er jo, altså, der er statsminister, og så er der guder, ikke? Eller det er nærmest, der er statsminister, og så kommer guderne ned under. Guderne er måske nogle gange lidt tvivlrådige. Statsminister, de ved altid, hvad der er rigtigt for alle, ikke? Nå, bortset fra den lille, sådan lidt giftig kommentar. Så Mr. Casual skrev for noget tid siden, eller forleden, om jeg ville lave en lille podcast omkring dem her med børn, og se fra en mands synsvinkel, hvilket jeg går ud fra, det er, ikke? Jeg ved jo ikke, om det er en mand, men det går jeg ud fra. Men normalt så er jeg ikke sådan, har jeg fundet ud af, at jeg er ikke så vild med det der med at lave en podcast på, ikke på kommando, men på opfordring. Jeg har lagt op til på et tidspunkt, at om folk kunne, hvad har I lyst til at høre om, eller sådan et eller andet, ikke? Men samtidig har jeg den her snigende fornemmelse af, at jeg arbejder bedst, når jeg arbejder ud fra, hvad jeg selv gerne vil. Altså, det skal være 100% lysten, der driver værket. Lige så snart det bliver en form for pligt. Så, og det er noget, jeg, sådan her, når jeg tænker over det, så har jeg altid haft det sådan, ikke? Jeg har altid haft det sådan, at det, jeg virkelig brænder for, og tænder på, og er interesseret i, jeg kan virkelig fordybe mig i det, og jeg kan virkelig, du ved, tænke ud af boksen, og komme med gode idéer og sådan noget. Lige så snart det bliver noget med, at du skal gøre det, fordi der er nogen, der siger det. Jeg mener ikke på den måde, at hvis jeg beder om nogen, altså, så er det jo klart, at altså, hvis jeg opfordrer folk til det. Men det er stadigvæk, det bliver aldrig helt det samme, som hvis det er noget, jeg selv har, noget, der er kommet af sig selv, er fra mig selv, om man så må sige. Ikke? Så jeg tror, du er med på, hvad jeg mener. Så på den måde er jeg meget, jeg ved ikke, om det er en form for impulsivitet, men det er, jeg er meget styret af, hvad jeg har lyst til at lave. Ikke? Og det er sjovt, at det er noget, jeg først er blevet enig med mig selv om, det er rent faktisk, selvom jeg har vidst det hele tiden, så er jeg i store dele af mit liv ikke taget det alvorligt, på samme måde som, ja, nogle steder, så skal du bare gøre, som du får besked på, jo, ikke? Og alt det her. Men det jo ligger helt tilbage i ens barndom, hvordan man er blevet trænet til at adlyde sin hersker, og hvem det nu er, der bestemmer over en, familien, eller hvis man er religiøs, så er det præsten, der bestemmer, eller menighedsrådet, eller hvad fanden ved jeg, ikke? Der er altid nogen, der bestemmer i parforholdet, så er det konen, der bestemmer, eller manden, der bestemmer, hvis det er den anden vej, ikke? Der er ikke demokrati nogen steder, vel? Alle de steder, du er i din hverdag, der er ikke demokrati. Der er der nogen, der bestemmer, eller også er det dig, der bestemmer over andre, ikke? Men i første omgang er det, det jeg vil sige med det, det var, at man lige netop det her tilfælde, det her med mænd og børn, den har jeg selv haft på tegnebrættet i et stykke tid, og da Mr. Casual lige skrev om det, så tænkte jeg, nu kunne det jo være, at jeg skulle tage fat i den, fordi det her jeg faktisk har haft lyst til at lave noget om, at jeg så måske kunne have, jeg har været nødt til at skrive nogle punkter ned her, for at jeg ligesom sikrer, at det skal være lidt mere struktureret sådan noget her, for at komme igennem det, at det bliver måske ikke nødvendigvis helt så omfattende, som det kunne have været blevet, hvis jeg har brugt flere måneder på at forberede det. Men nu har jeg fået spørgsmål, og så tænker jeg, jamen, så kan jeg jo lige så godt, jeg kan lige så godt gå i gang med at tage hul på den, så kan jeg jo lave en afsnit 2. Så nu sidder min computer lige og laver lidt her. Jeg skal lige lukke ned der. Sådan. Det virker som om, den er ved at løbe tør for plads. Det håber jeg deler med. Øjeblik, jeg skal lige tjekke noget her. Ej, det ser fint ud. Okay. Vi håber, det går godt, men nu så ligesom om billedet hakker lidt i, nu må vi se, hvordan det går. Men, først og fremmest børn. For at lægge ud med det, så vil jeg sige, jeg tror, der er forskel på, hvordan mænd og kvinder ser på, hvad det vil sige at have et barn. Og jeg tror, der er min opfattelse, og jeg kan selvfølgelig gribe egen barm også, det er, at jeg tror, at i udpræget grad, at mænd har lidt den der børn, det er sådan noget, der er sådan lidt besværligt. Nu har jeg min hobby, så jeg cykler, jeg spiller golf, og jeg har min akvarieklub,
og min fritid, og så kommer der så det her barn, som ligesom skal ind og have opmærksomhed, og du ved, alle de praktiske ting, barnevognen skal køre, så alt muligt mærkeligt, ikke? Så, og den indstilling har man, før man får børn. Der tror jeg, og igen jeg taler ud fra min egen erfaring, det er, at det hænger sammen med, at man som mand, tror jeg, er tilbøjelig til at se det med børn, som man forestiller sig, hvordan andre børn er. Altså, man forestiller sit eget barn som den indstilling, man har over for andres børn, som er sådan lidt, ja, de er da meget søde, men så søde er det heller ikke. Altså, det er jo ikke mine børn, så fisk lige af med jer, ikke? Så jeg tror, man er, som mand har en tendens til at se det som, at hvis man har en partner, der snakker om børn, og man ikke sådan nødvendigvis selv har været helt op i det røde felt omkring, jeg skal bare have børn, så kan man godt have en tendens til at se det som, ligesom man har det med andres børn. Og mænd er alt andet lige mindre interesseret i andres børn, end kvinder er. Og jeg siger ikke nødvendigvis, at alle kvinder er interesseret i andres børn. Men i hvert fald, jeg tror, der er en lidt større interesse for børn i al generelhed. Og kvinder har en absolut en større tendens til at tænke på det som vores børn, end som mine børn. Ikke? For de fleste kvinder, for rigtig mange kvinder også i det her feministiske indoktrinerede verden, der er det vores børn, ikke? Altså, de ser det som, det er et fællesskab af kvinder og deres børn, ikke? Og så er mændene det sådan nogle satellitter, som de så kan bruge til at lave forskellige praktiske ting med, ikke? Men det, som jeg vil pointere, er, at når først man som mand så får et barn, så opdager man lige pludselig, at der opstår nogle nye følelser i en, og nogle nye måder at se verden på, og en hel masse, jeg kan igen tale for mig selv, jeg taler egen erfaring, og jeg tror, derfor jeg inducerer det ind i andre mænd, at det er sandsynligt, at hvis de har det sådan lidt, jeg ved ikke lige med børn, og jeg har ikke tid, så er det sådan, du vil nok opleve, hvis du er et empatisk og du ved, velfungerende mand, at du vil få en helt anden indstilling til det at have børn, når først du får dine egne børn, fordi det er ikke ligesom andres børn, det er dit eget barn, det er din egen gener og sådan noget. Og det er nok meget naturligt, det er sådan, ikke? Så det med at få børn, hvis man har lidt svært ved at se sig selv som far, eller have børn og sådan noget, så vil det sandsynligvis ændre sig til det meget mere positive, efter du har fået børn. Og det skal ikke forstås som et argument til, at gå nu bare ud for en masse børn. Altså, hvis du ikke har børn, så er det jo fint, det er et valg, man tager, ikke? Jeg vil bare sige, at man skal ikke nødvendigvis holde sig tilbage af, at man er lidt tvivlrådet om det, fordi alt hvad du bliver trænet til som borger i landet, det er jo, at du ikke skal være, altså, der er ikke, du bliver trænet til at være forældre, vel? Man skal have, jeg ved, 117 beviser for dit og datten, når man skal have en bil, eller når man skal have en båd, eller du ved, hvis man skal være frisør, så skal man have certifikater for det, og hvad ved jeg. Der er ikke nogen certifikater for, hvad det vil sige at være forældre, vel? Og så er det ikke nødvendigvis, der skal være, men det er bare sådan noget, når der kommer et barn, så ser vi, hvad der sker, agtigt, ikke? Og det er bare noget med at tage ansvar for et liv i hardcore de første 20 år, ikke? Men noget, en person, du så vil have konstant kontakt med resten af dit liv, indtil du dør, og det overtager ligesom verden efter dig, ikke? Så det er altså ikke bare noget, man sådan bare lige, vi må lige se, hvad der sker, agtigt, vel? Og derfor det er vigtigt, at man tænker sig om, inden man får børn, og jeg vil sige, de fleste har ikke den eneste, jeg vil forestille mig, for de fleste mænd har ikke den, nå, nu skal jeg se at få et barn, så må jeg se at finde mig en kæreste, som jeg kan få et barn med. Ja? Jeg tror, de fleste mænd tænker først børn, når de har en kæreste, som så begynder at snakke om børn, og siger, nå ja, det er også rigtigt, det skal vi jo også kigge på. Sådan, ikke? Så de fleste mænd er i en situation, hvor de allerede har en kæreste, og så kommer børnene så ind i billedet senere, i hvert fald første gang på papiret, eller som en idé, og så bagefter måske rent fysisk, ikke? Hvor det er større chance for, at en kvinde har, du ved, reddet på pikkausellen, indtil de er oppe i slutningen af 20'erne, starten af 30'erne, og så finder, jeg må hellere slå mig ned, inden det er for sent, og inden jeg rammer muren, ikke? Og så bliver de sådan, nu skal jeg have en mand, ikke? Og så er det kun, de vil kun have den der mand, fordi de skal have et barn, og så bliver de, får de varpet ham ud igen bagefter, ikke? Og derfor er det meget vigtigt, at man kigger på, hvad det er for en kvinde. Hvis man begynder at sige, nu vil jeg godt som mand have børn, du skal ikke få børn, fordi konen gerne vil det, eller kvinden gerne vil det. Nej, så må vi jo hellere få børn, fordi ellers så sådan, nej.
Fordi så er det allerede, så skal du allerede se sådan på det, så er der ikke et ordentligt fundament for den måde, jeres forhold er blevet startet op på. Så er det blevet startet på et for tyndt grundlag, at hvis det er sådan noget med, og der kan jeg gribe i egen barm, at det skal være noget, der allerede er på plads. Det skal man være enige om ret kort tid efter, man går i gang med at indlede et forhold. Men der er jo flere, altså man kan sige, der er ikke kun én måde at få børn på, vel? Og nu er jeg ikke sådan de rent tekniske ting i det, og sådan noget, nu kommer jeg bare med sådan nogle strøtanker og idéer. Men der er ikke noget, siger, at man nødvendigvis behøver at have en kvinde for at få et barn. Jeg ved ikke, hvor svært det er som mand at adoptere og sådan nogle ting der, men det er i hvert fald værd at overveje, fordi jeg har ikke nogen skrubler ved at anbefale mænd at blive frivilligt enlige fædre, hvis de kan. Undskyld, jeg har fået noget chili til middag. problemet er jo det med at få børn, og det, grunden til, at Mr. Cash, han stiller spørgsmål, det er jo netop fordi, at det er et kæmpe problem med kvinderne. Det er kvinderne, der er problemerne. Det er ikke børnene, der er problemet. Det er kvinderne, at de har nogle mærkelige idéer om, hvordan verden fungerer, og hvordan staten skal blandes ind i tingene osv. Altså nogle ting der, som har betydning for, hvordan det her, den her familie kommer til at fungere, når først børnene er der. Og derfor er det vigtigt, at man ser på, altså, det har aldrig været vigtigere for en mand at se på, hvad det er for en kvinde, de er sammen med, end det er nu, hvis man har tænkt sig at få børn i hvert fald. Fordi hvis ikke man har børn, så kan man altid sige, hej hej, så gider jeg ikke mere, vel? Og så går man værd til sit, og der er ikke noget der, vel? Det er straks en fuldstændig anden sag, når man har børn, ikke? Men jeg vil sige, overvej om du kan adoptere. Altså overvej, om du rent faktisk ønsker at have en kvinde i din familie, om man så må sige, ikke? Der er masser af frivillige enlige møder, der er tusindvis af kvinder, der hvert år bliver kunstigt befrugtet. Også kvinder, som gerne vil være sammen med en mand. Med statens velsignelse. Og de kalder sig frivilligt enlige mødre, ikke? Og det ved jeg ikke, det gør, hvis de er lesbiske, men i hvert fald, hvis de er heteroseksuelle. For at få det til at lyde som, jeg gør det frivilligt. Jeg behøver ikke en mand. Det er mand, der er bare til besvær, så jeg tager hele opgaven frivilligt. Ej, hvor er jeg stor og stærk. Men overvej, om du kan adoptere et barn, ikke? Fordi der er masser af børn derude, som sikkert har brug for en, men pointen er jo så også, det er ikke dit barn, vel? Det er ikke, et adopteret barn er ikke dit barn. Lige meget hvor meget du end prøver at andre prøver, at nu skal jeg lige have lidt juice på den her samtidig, også inden den løber tør, det vil være lidt fjollet. Jeg tror aldrig, det bliver helt det samme, et adopteret barn, som ens eget barn. Det er der ingen tvivl om. Man kan selvfølgelig sagtens holde af et barn, som er adopteret, og hvis det er, at man siger, at man mister måske lidt på det følelsesmæssige og det genetiske aspekt, fordi ens genetiske linje, den dør efter alle de her 4 milliarder år siden de første encellorganismer, så din linje, den uddør så, hvis ikke du manifesterer dine gener i en kvinde, om man så må sige. Men det er jo det er værd at tage med, ikke? Så er der det her med rugemødre, hvor der er mulighed for, at, og det er ikke noget, jeg har sat mig ind i, men altså, kunstig befrugtning og du ved, et donoræg, og det koster penge og sådan noget. Ikke? Det er sådan nok en lidt bedre løsning, fordi så er det trods alt din egen gener, der går videre. Ikke? Og så er det så fremtidsmusik, sådan noget som kunstig livmoder, at man som mand kan købe en leje eller købe en livmoder, så at sige en kunstig en med væsker og elektronik og sådan noget, og så du ved, ind med den, så du ikke behøver en rugemor til at, man ved jo ikke, om hun, du ved, falder og slår sig, og det går ud af barnet, eller hun har nogle mærkelige, hvad ved jeg, ikke? Så det er sådan nogle ting, der er værd at overveje. Men den optimale løsning rent genetisk, det er selvfølgelig, at sådan familiemæssigt og det hele, det er jo, at man er en familie og tager sig af børnene den vej, ikke? Det er det optimale, i hvert fald på papiret. Men pointen er det springende punkt. Det er utroligt, som der bliver ved med, hvad fanden sker der med en åndssvag computer, man. Det bliver ved med at poppe vinduet op, mand. Blejen skulle da ikke gøre. Nå, jeg ved ikke, hvad den er gang i. Der ligger ruder et eller andet i baggrunden, som jeg ikke har fået styr på, inden jeg starter op her. Det er ked af, at jeg sidder og ruder lidt med det. Men okay, så er det der med at få børn med en, hvad skal vi kalde det, en frivillig rugemor, ikke? En gratis rugemor. At der gælder det så om, først og fremmest, hvis du er i et forhold, hvor du
ikke har børn, men det ligesom er ligesom ligger kortene, at det skal ske på et eller andet tidspunkt, så vil jeg sige, så skal du gå i gang med at finde ud af, om det rent faktisk er den kvinde, du skal have børnene med. Og det skal du gå i gang med nu. Hvis ikke du har gjort det, så skulle det have været i går, ikke? Fordi der er ingen grund til at trække det ud. Fordi man kan sige, som mand, så spilder man jo også kvindens tid. Fordi hendes frugtbarhed, den stopper jo på et eller andet tidspunkt i 30'erne, så kan hun ikke få børn længere, så løber hun tør for æg, og så er det ikke. Og jo længere tid man venter, jo større chance er der også for børn med nogle skavanker, som ikke nødvendigvis er ønsket, ikke at det er, der er noget, altså for at forklare de børn, man så får, men, og der er blevet født med skavanker, men er den lige, er det måske federe, at man får et sundt og rask barn, som fungerer normalt, ikke? Det er et spørgsmål om at finde ud af, om det er den rette kvinde. Og det er ikke så nemt nødvendigvis, som man skulle tro, fordi det nemmeste er at gøre det fra starten af, når man er i et forhold. Når man starter ud med et forhold, så skal man bare være, jeg vil ikke sige, at man skal være hård, men man skal være stringent og sørge for, at man får afklaret, om det er en kvinde, der er bygget videre på. Og hvis ikke det er det, så skal man videre i paragrafen, så skal man videre med trækvognen og finde en, der er bedre, eller en, der passer de kriterier, man har. Ikke? Der er en grund til at spille hverken din egen tid, eller en anden kvindes tid, og måske få hende til at tro, at du måske gerne vil have børn, og så finder du ud af, at det vil du ikke alligevel. Det er heller ikke fair over for kvinden selvfølgelig. Vel? Men i første omgang er det for at sikre dig selv, at du hurtigst muligt når hen der, hvor du gerne selv vil være. Ikke? Så hvis du er i et forhold nu, så gælder det om at finde ud af, om det er den her kvinde, du gerne vil have børn med. Og ellers, så vil sige, så skal du stoppe forholdet, når du så har fundet ud af, om det, hvis det ikke er det. Ikke? Og så skal du se at komme videre til en ny. Ikke? Men hvis du så skal finde ud af, om det er en ordentlig kvinde, ikke? Så hvis det er en, du har været med sammen med i lang tid, så har du sikkert nogle indikatorer på, hvordan og hvorledes det står, ikke? Og her vil jeg så tage udgangspunkt i, hvis det er en ny kvinde, du møder, så vil jeg sige, stille og roligt, efter ganske kort tid, lad være med at hoppe i kanen med hende fra start af, ikke? Og det vil heller ikke være, hvis hun opfordrer til det, så vil det ikke nødvendigvis være godt. Det er næsten med garanti en dårlig indikator, at det er ikke en kvinde, du er interesseret i at bruge tid på, vel? Fremover til noget mere vigtigt end at lidt lagengymnastik, vel? Så der er mange parametre, man skal kigge på, for at se, om det er en kvinde, der er værd at holde på. Og jeg kan jo lige sige med det samme, at uanset hvor god kvinden er, uanset hvor god hun er, så har alle kvinder i den vestlige verden, men i hvert fald også i særdeleshed i Danmark, en stats finansieret i jetbotten derhjemme, hvor hun til enhver tid kan gå hen og trykke, og så kommer staten og hjælper hende med at ødelægge hendes familie, ikke? Og split familien ad, og sørge for, at børnene skal være der, og hun skal, pengene skal der, og så det hele skal styres af staten, ikke? Den i jetbotten har alle kvinder, mænd har den selvfølgelig også, men det er kvinder, der har sørget for, at den er ankommet, ikke? Den er først kommet efter, at feminismen har slået på trummen for, at det skulle man have, ikke? Ellers de forrige 10.000 år, der har der ikke været sådan en, vel? Selv Nazi-Tyskland blandede sig ikke synderlig meget i folks privatliv, vel? Så det er ikke uden grund, at feminismen er blevet labelet som feminazisme, ikke? At det er en form for fascisme på familieplanet, hvor det gælder om, at staten er interesseret i at sørge for, at have adgang til at ødelægge folks familier, fordi det skaber folk, der er afhængige af staten, ikke? Fordi kvinden er afhængig af at få skolegangen og børnehaverne og boligpengene og hvad det jo altid er, de skal have, og det kan staten kun sørge for. Manden giver den sgu da ikke frivilligt, vel? Hvis hun gerne vil ødelægge familien. Hvis hun gerne vil gå fra familien, nå ja, så kan hun jo gå, men så står hun jo på egen hånd, ikke? Og det vil hun jo ikke, så derfor vil hun gerne have staten til at hjælpe sig. Og derfor ved at hjælpe kvinder med at ødelægge deres familie, gør de rigtig mange mennesker afhængige af staten, og det er, jeg vil sige, det er den eneste grund til, at staten stadigvæk eksisterer, som den gør. Det er fordi, at den har haft succes med at ødelægge kernefamilien. Ikke? Så vær opmærksom på, lige meget hvor god hun er, så har hun den her eject-button. Ikke? Det er ligesom at sige, jamen, jeg spiser aldrig søde sager og sådan noget,
men der står altid en stor fed, du ved, Othello-kage derhjemme og lokker. Altså, nej, jeg spiser aldrig kage, men så står der den her kage og lokker. Og lige meget hvor gode kvinderne er, så kommer de andre kvinder og siger, jamen har du set den der Othello-kage der? Oh, det smager godt, Othello-kage, det er bare så dejligt. Den eneste måde, altså alt det der med grøntsager, det er måske en dårlig parallel, men når vi snakker grøntsager og kvinder, ikke? Men det der Othello-kage, du skal smage den, du skal prøve det, og man kan bare klare sig selv, og man kan spise den selv, og det er bare ren lykke at spise Othello-kage, ikke? Og til sidst, så trykker jeg på knappen, og så ødelægger familien, ikke? Men hvis det er den vej, så skal du finde en kvinde, som matcher nogle kriterier, ikke? Og det er en rigtig god idé at sætte til noget. Der er ingen, der siger, at det er de ting, jeg har ligesom siger her, nødvendigvis er hverken det rigtige eller fuldkommen i sit omfang. At der kan sikkert være masser af ting, som man kan... og det kan også være forskelligt, hvad man går efter. Jeg vil sige, lad være med at gå efter udseendet. Du behøver ikke at nødvendigvis at tage den mest... hvad skal vi sige, grimme og kedelige kvinde i universet, men jo kønner hun er, jo mere opmærksomhed får hun og har fået hele sit liv fra mænd, som er interesseret i udseendet. Og jo mere, et eller andet sted, jo mere forskruet er hun omkring sin egen værdi og sin egen, altså, der findes selvfølgelig smukke kvinder, som er naturlige og velfungerende, men der er fandme også stor chance for, at de er blevet sådan lidt hot and crazy, ikke? At de er lækre, men de er sådan lidt, ikke? Fordi de er blevet fuldstændig forskruet af den her konstante bombardement af mænd, der er interesseret, fordi hun er lækker, ikke? Så lad være med at gå efter det. Jeg mener, gå efter en, som netop ikke sælger sig selv på sin... Fordi så viser hun jo, at jamen, der er andre ting end min seksuelle udstråling, som er en kvalitet ved mig, ikke? Hvis det hele er, at man bliver bombarderet med du ved, bryster og baller og puffet ud læber og hvad det nu ellers er, fuldstændig total make-up'et til den mindste detalje, så er det nærmest en sådan vink med en vognstang, sådan et flag, hold dig væk, hold dig væk, hold dig væk, ikke? Du skal finde ud af hendes dyder. Og du skal også finde ud af, om hun har en moral. Nu er det sådan, at moral, det er noget, som de færreste mennesker har en rimelig styr på, andet end de har fået at vide, at man må ikke gøre sådan, og man skal gøre sådan, og sådan noget. Ikke? Men i det mindste kan du få løftet sløret for, hvad hun tænker på det område. Det, som jeg vil fokusere på, det er hendes dyder. Det vil sige, hvad er det for nogle ting, hun gør, og hvordan gør hun det, og hvordan siger hun det, hvordan opfører hun sig, hvordan... drikker hun så stiv nede på caféen hver fredag og sidder og hænger ud med veninderne, eller læser hun en god bog og prøver at blive klogere, eller fordi døden i mine øjne, det er noget, der peger hen imod en moral. Hvis man har nogle dydige egenskaber, om så må sige, så er det ikke nødvendigvis moralsk eller umoralsk, men det er et pejlesnor for, når det bliver rigtig vigtigt, og det er, om det er moralsk eller ikke moralsk. Så dydigheden er en pejlesnor for potentielle fremtidige moralske eller umoralske handlinger fra den persons side. Ikke? Kig på forældrene. Kig på hendes forældre. Ikke? Lige så snart muligheden byder sig, vær sammen med hendes forældre og find ud af, hvordan de er. Find ud af, hvordan hun er blevet opdraget. Find ud af, hvad deres politiske stance er, hvordan de ser på med frihed, hvordan de ser på, hvordan er de opdraget deres egne børn osv. Fordi du kan ret godt regne med, at medmindre hun klart melder ud, at hun er ikke ligesom sine forældre, ret tidligt, så kan du godt regne med, at hun er ligesom sine forældre, og i særdeleshed som sin mor. Hvis moren har gjort noget, så vil hun også gøre det. Hvis moren har sagt, at man ikke skal gøre det, så vil hun ikke gøre det. Det er en rigtig god rettesnor. Det er ikke nødvendigvis, at den er sådan fuldstændig firskåret eller sådan, men det er en rigtig god rettesnor for, hvordan hun er. Og det er en sådan gammel, kig på svigermor, så ved du, hvordan datteren er. Ikke? Og det er der noget om til en vis grænse. Ikke? Brug det som et fingerpeg, som en sådan samlet hele til at danne et indtryk. Ikke? Men enlige mødre, det skal du i hvert fald holde dig fra. Ikke? Fordi det er samme som at sige, jeg er en fiasko.
Jeg kunne ikke engang holde sammen på min egen familie. Faktisk var jeg nødt til at ødelægge min familie, for at få tingene til at køre, eller hvad de vil kalde det. Ikke? De skal ikke være ansat i staten, fordi så er det helt stensikkert, så er de... så er det en eller anden form for, enten har de sådan en nationalistisk form for følelse, sådan, du ved, Gud, konge, fædreland-agtig, ikke? Og det er trods alt selvfølgelig bedre, end at være en hardcore kommunist. Men når man frivilligt vælger at arbejde for staten, og medmindre du kan se det en person, som bare sådan lidt småforvirret, hvis du har spurgt mig for 20-25 år siden, hvorfor jeg på et tidspunkt var ansat i noget, som var relativt stats, det var et institut, eller sådan, jeg arbejdede for som web-halløjser i år. Arbejdet perifert, kan man sige. Men jeg var stadigvæk ansat der. Og så hvis du havde stillet mig nogle spørgsmål omkring, jamen, hvorfor er du ansat i staten? Og sådan noget, så sagde jeg, det kan da egentlig godt være, du har noget. Det kunne du måske være noget om, ikke? Hvis det er sådan en person, okay, så kan du måske snakke med vedkommende, ikke? Men hvis det er en, der sådan bare er, du ved, socioassistent, og har været det siden sin barndom, og bare, du ved, arbejder i den verden, så skal du nok ikke regne med, at det er andet end en, der bare vil anbringe børnene sammen med sin stat, ikke? Erklæret feminist. Jeg mener, behøver jeg sige mere? Altså, jeg så siger, jeg vil ikke være afhængig af en mand. Jamen, okay, fint. Så bye bye, ikke? Og som sagt, det nævnte jeg før, kig på forældrene. Det er vigtigt at kigge på forældrene, fordi kvinderne er meget tilbøjelige til at efterligne den måde, som familiestrukturen er i deres egen familie, deres oprindelige familie, om så må sige. Og så skal det også være sådan, ikke? Og jo mere dominerende moren er, jo mere dominerende vil hun være i jeres lille familie, og vil komme og kræve, at hun skal have adgang til ditten, og hun skal have adgang til datten, og hun skal komme og købe gaver, og hun skal gøre og købe tøj, og hun skal passe, og hun skal ditten. For jeg er jo bedstemor, og jeg skal jo altså finde en med forældre, som er sådan lidt, jamen vi skal nok, vi trækker os lidt væk, og I skal have lov at være familie for sig, ikke? Tro mig, du er ikke interesseret i sådan en hønemor, bedstemor der, vel? Og det er igen, tag de første måneder som en prøvetid, hvor du får spurgt ind til de her ting, og du skal ikke gøre det som sådan en, du ved, en krigsret, vel? Altså, okay, nu sætter vi os ned efter en uge, og nu bliver du bare gennemhejlet med spørgsmål. Men tag på nogle ture, gåture, tag i biografen, tag på café, eller sid derhjemme og hygge og se en film, tag en snak bagefter, hvordan skal vi snakke med dine forældre? Eller, bare hele tiden sørg for, at der gryden er i kog med det her, sådan så hun også mærker, at du rent faktisk, du er seriøs med det her. Og hvis hun er tiltrukket af det, så er det et godt tegn. Hvis hun ikke er tiltrukket af det, så er det et dårligt tegn. Fordi hun er selvfølgelig interesseret i at have en partner, som er interesseret i sådan nogle ting. Hvis ikke hun er det, så er det, fordi hun er interesseret i at dække over noget. Eller du ikke skal finde ud af noget, at du skal ikke kende hendes intentioner og sådan noget, som du skal handle uden at vide, hvilke konsekvenser det kunne få i fremtiden. Så jo mere du tager det seriøst, så skal du se på hendes reaktion på det. Hvis hun synes, det er irriterende, at du stiller spørgsmål om sådan nogle vigtige ting, så har du allerede en vink med en vognstang der. Ikke? Og så er der det her med seksuelle partnere. Hvor mange seksuelle partnere har hun haft? Hvis hun er i starten af 20'erne, og ikke har været sammen med en anden mand, og ikke har tatoveringer, ikke har nogen gæld osv., så er det formodentlig et godt parti. Der kan være nogle ting, sådan noget som religion, som har været undertrykte for en, fordi jeg vil sige, prøv at undgå religiøse personer. Ikke? Det skal helst være en, som kan tænke selv. Ikke? Det kan man ikke, når man er religiøs. Vel? Så hvis det er elimineret, og hun måske har haft en kæreste i nogle år, som ikke, det viser, at det ikke hang sammen, og så hun kun har haft den ene person som seksuel partner, så vil jeg sige, så er det fint. Ikke? Men sådan en, som du ved, der har ligget nede på bodegaen hver fredag og er blevet gennemkørt af kølle, det er nok ikke lige sådan en, du skal have fat i, vel? Hvad fanden har jeg skrevet her? ja, er hun modstridig? Ja, det er igen det. Hvis du gerne vil tage dit liv alvorligt, hvilket du udstråler ved at være, hvad skal vi sige, ved at være på omkring de her vigtige ting, for at prøve ikke at gøre det, ligesom snart du møder hende på, hvor du nu møder hende i badmintonklubben eller sådan noget, ikke? Og skal jeg lige høre, du skal bare vide alt om dig, vel? Så er det okay, wow. Man skal lige sådan ind under huden, ikke? Men man skal ikke vente for længe, fordi ellers så sejler det lidt hen, ikke? Så det gør ikke noget med at være det proaktivt, så viser man også, at man tager sit fucking liv alvorligt, ikke? Og det tror jeg, at de rigtige kvinder, hvis det bedste ved den taktik er netop, at
Du får ret hurtigt sorteret dem fra, du er ikke interesseret i. De vil sige, nej, jeg er ikke interesseret, du stiller de her spørgsmål. Fint, så skal det ikke være os. Vel? Så hvis du går igennem det her, tager det alvorligt, så vil jeg sige, så kan du være relativt godt kørende, fordi så, altså, det økonomiske ting skal være på plads, ikke? Før man får børn. Man skal ligesom have et sted at bo, og der skal være plads, og der skal være... Alle de ting skal selvfølgelig være i orden først, og jeg vil sige, flyt ud af byen, væk fra dyre huse og dyre lejligheder og sådan noget. Flyt ud på landet. Og hvis hun ikke vil med, så er det fordi, hun er mere interesseret i at være sammen med sin mor, som bor inde i byen. Hvis hun gerne vil flytte med dig ud på landet og bo i noget billigt, hvor hvis det skulle ske, at hun går fra dig, så kan du stadigvæk blive boende der, også selvom du var arbejdsløs. Hvis du kan få det skruet sådan sammen, så er du ret godt kørende. Ikke? Altså, fordi det skal ikke være sådan, at du skal, det hele dit liv det falder sammen, fordi hun trykker på eject-button, vel? Og så er der det med, når man så har børnene. Man skal være enige om, at staten skal ikke have fat i de her børn. Det skal være sådan, at man kan hjemmeundervise dem, og man kan være sammen med sine børn. Man skal ikke nødvendigvis være sammen med dem hele tiden. Altså, at man... Altså, man skal skrue det sammen, efter min mening, sådan, at man hele tiden har den ene part, den ene del af parforholdet, mor eller far, kan være sammen med børnene og undervise dem, eller være sammen med dem, eller hvordan det nu skal foregå. Ikke? I en åben natur, hvor der kan være plads til, der kan være en hund og en kat og en gås og så videre, eller en hest, eller hvad der nu, du ved, gå en tur i skoven i nærheden og sådan noget. Og man kan få et nært forhold til sine børn, fordi man får sgu da ikke et forhold til sine børn, hvis man afleverer dem kl. 8 om morgenen, og så henter dem kl. 5, og så skal styre det rundt og købe mad, og så smøre en madpakke og lave noget mad, og så falder man i søvn på sofaen, og så skal op i næste morgen. Og det, så lad være med at få børn. Hvis ikke du kan have dem hjemme og undervise dem selv, og have opvæksten sammen med dem i en eller anden udstrækning, hvor det enten, hvor I enten skiftes til at tage den tørn, ikke? Okay, nu tager jeg så 2 år med dem, og så arbejder du, og så skifter man efter 2 år, og sådan noget på en eller anden måde, kan få det til at køre, så vil jeg sige, så lad være med at få børn, fordi det er ikke det værd. Det er det værd, men det er virkelig med store omkostninger at skulle, du ved, adlyde sin hersker, som siger, du skal komme og aflevere dine børn her kl. 8, og så skal du hente dem her. Du må ikke komme og tage dem før kl. 5, 4 eller 3, eller hvornår det nu er, men der skal du kraftedeme komme, fordi nu vil vi ikke have dem længere, vel? Så du er bare blevet en lille slave i det her velfærdshelvede, og tro mig, det er du ikke interesseret i, hvis du er en normal velfungerende mand, vel? Du er heller ikke interesseret i det, hvis du ikke er. Så er det fandme noget galt, ikke? Så er det kun fordi, du godt kan lide at være konform. Jamen, nu har jeg gjort det, som min hersker siger. Selvfølgelig er jeg mig godt tilpas, for jeg kan ikke tænke selv. Så nyd livet sammen med børnene, mand. Altså, tag på ture med dem, gå ture, tag ud og tegne, tag ud og male, du ved, kig på frøer, kig på græsset, kig på træerne, du ved, giv dem en naturlig, og sådan så de også, du ved, kommer ud i naturen og lærer at kravle træer, sådan ligesom jeg gjorde, jeg kravlede med meget træer, da jeg var barn, jeg spillede fodbold og fiskede på en mose, og du ved, jeg fik lov at gøre det alene, hvis jeg har lyst til det. Og der skal man nok som moderne forældre, og det har jeg også selv lidt af, jeg skal være bedre til at sige, gå du bare i gang, det skal sgu nok gå alt sammen, ikke? I stedet for det der, vi skal have legeaftaler. Jamen, vi har en legeaftale. Hold nu kæft, mand, ikke? Altså, legeaftaler, hvad er det for noget fucking bullshit? Altså, hvem laver sådan noget? Medmindre det er sådan nogle paragrafrytter af nogle kællinger nede på kommunen, der har opfundet sådan noget som legeaftaler, mand. Altså, det er forældrene, det er kællingerne, der beslutter, at nu skal børnene lege sammen. Det vil sige, møderne, ej nej, vil din lege med mine barn? Så, ja, så laver vi en aftale om, de skal mødes på søndag kl. 13, og så kan de komme ned og lege. Ej. Nej, de skal lov at vælge selv. Det skal ikke være forprogrammeret, vel? Så, og en sidste ting er, og der er sikkert flere ting, men en sidste ting er, lær at forhandle med dine børn. Lær at lave en aftale om, okay, nu skal vi på den her lille tur, eller har du lyst til at tage på en tur? Ja, okay. Skal vi lave en aftale om, hvordan det skal foregå? Først så gør vi sådan, og så gør vi sådan. Er du med på det? Ja, ja, okay. Så har vi lavet en aftale, ikke? Det der med, at nu skal vi herhen, og du skal blive her, og du skal... Det duer ikke, vel?
Fordi du er heller ikke interesseret i at blive trukket rundt i en manege og få at vide, hvad du skal gøre, vel? Så hvorfor skulle dine børn dog det? Så lav aftaler med dem. Lad dem at forhandle om, hvordan de opnår noget, ikke? Lad dem at forhandle, fordi det er den måde, man kommer videre i sit liv. Det er ikke ved at ringe til staten og sige, nu skal du ødelægge min familie, vel? Det er ved at forhandle med folk. Det er ved at lave aftaler med dem, som man så finder ud af, om de kan overholde. Og hvis ikke de kan, så ved man, at det er en person, man skal holde sig fra, ikke? Så det var nogle Mr. Casual. Jeg håber ikke, du er alt for casual med det her, vel? Som et par indspark til, hvordan man kan forholde sig til det med familie og børn som moderne mand. Og jeg kan sige, jeg taler af erfaring. Jeg har selv en dreng på 16 og en pige på 12. Ikke? Nej, han er 17. Og en pige på 12. Ikke? Så det var dagens nok. Kan du have det godt. Vi ses næste gang.